Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Det er tid til lørdagens dobbelt, og vi skal lige klappe os selv lidt på skulderen. Det skal vi. Hvis der er faste seere, så håber jeg også, at I nyder at spille med. 6 dobler er nu ramt i træk hen over de seneste 2,5 uger. Vi havde lige midtugerunde også, og jeg regnede lige på det her, inden vi tændte kameraerne. Vi har jo så lagt til 100 kroner per gang, så 600 kroner har vi haft ude, og vi har hentet 1869 kroner ind. De sidste. Det er acceptabelt. Det vil de fleste spillere være meget, meget tilfreds med og lidt til. Ja, så på den måde så er der, kan man sige, der er lidt at give af. Omvendt så skal man også fortsætte stime, så det sætter yderligere pres på. Og det gør vi jo på skuldrene, og det gør det gør vi selvfølgelig. Nå ja, jeg er i Spanien, der har været sidste par gange også, men der har du så tager jeg Bundesligaen. Ja. Augsburg, Werder Bremen, begge hold scorer. Der er vi helt op i odds 1.76. Werder Bremen seneste 2 kampe, de sluttede 3-1 og 2-2. 5 af de seneste 7 udkampe havde begge hold på tavlen. 7 af de seneste 8 opgør mellem de her to havde begge hold på tavlen. De har mødt hinanden 6 gange i Augsburg i Bundesliga-regi. Begge hold på tavlen alle 6 gange. 1.76. Godt. Jeg tager til Spanien til en rigtig bundgyser mellem de to Deportivo. Deportivo La Coruña og så Deportivo Las Palmas. Lad os bare kalde dem Las Palmas her i den her sammenhæng. Las Palmas er 4 point efter Levante. Levante ligger på den rigtige side af nedrykningsstregen, og der er Deportivo 5 point efter. Så en taber af denne her kamp vil uden tvivl rykke ud af La Liga. Det er jeg ret overbevist om. Så det bør blive en forsigtig kamp. Deportivo La Coruña har ikke vundet de seneste 13 kampe i træk, og i den periode kun scoret 7 mål, og den ene af kampene spillede 2-2. Så de resterende, okay. resterende 12 har budt på 5 scoringer. Deres 6 hjemmekampe i denne periode, 0 sejre naturligvis, 4 uafgjorte og 2 nederlag. Og gæsterne, ja, de har ikke vundet deres seneste 6 kampe. Seneste 14 kampe i alt, blot blevet til 9 mål. Og med det der på spil? Med det der på spil. De fik 1-1 mod Barcelona, de vandt over Valencia. Men så er der altså også, når de så møder nogle af de andre hold, som er lavere rangeret, så kan de ikke rigtig finde ud af det, når ikke der kommer nogen og presser dem. Og på udebanen blot blevet til 2 point. Jeg havde været fristet af et kryds, synes jeg også er fint betalt. De to udkampe, hvor de har fået point, Las Palmas, det er jo 2x0 mod Bilbao og Leganés. Det her vil frem sig her, der er ikke særlig mange mål i de her to hold. Det er nogle dårlige forsvar, men det er dårlige angriber, og det er altså også nogle tynde forsvar. Så når jeg får 2-10 på under 2,5 mål, så kaster jeg altså penge den vej. Det er meget, meget flot. Man også kan også have et dobbelt sammenhæng, hvis man ikke vil være så knap så risikovillig. Spil under 3 til 1,64 og kombinere med de ganske udmærket også. Men jeg går altså hele vejen og spiller under 2,5 måneder i den her bundgys, hvor taberne er ude. Uregjort, så lever man i hvert fald fra begge holds vedkommende. Så det tror jeg på. Det er spillet for os. 2,10 gange 1. 76. 1,76, så er vi tæt på 4. Det er lørdagstoppen her for os.